Hej YouTube. I dag skal vi filme en ny video. I dag er det den 9. oktober, og klokken er 15.43. Og vi er i Pure Gym, Nykøbing Falster. Og jeg tænker, at jeg vil filme min træning i dag, fordi mange har sådan en forestilling om, at styrkeløfter ikke laver andet end squat, bænk og dødløft. Det passer ikke. Jeg har sådan en helt bodybuilding dag i dag, så jeg synes, I skal prøve at følge med. Og så nemt. Sidste. Så fik vi overstået dagens træning, og det var en ren accessory-dag i dag, plus lidt elastikbænk. Det vi har været igennem i dag, det er en typisk onsdagstræning for mig, og det er, altså, jeg ved ikke hvorfor, men der er mange, der har den tankegang, at styrkeløfter ikke behøver at lave alle mulige accessories. Jeg har måske en lidt anden tilgang end den typiske, kan man sige. Jeg synes, at accessory er en væsentlig del af at være styrkeløfter. Fordi ligesom kan vi træne vores svage punkter, altså specifikt, uden vi bliver lige så trætte, kan man sige. Hvis vi kun skulle lave squat, bænk og dødløft, så ja, altså, så ville det måske kræve rigtig meget ekstra tid, hvis man skulle få den samme mængde volumen ind, som man ville kunne på nogle ekstra accessories øvelser. For eksempel, i dag der laver jeg jo en smal bænk, kan man sige, incline, for at ramme virkelig min triceps. Og det er fordi i min bænkpres, der er det simpelthen toppen, hvor jeg har svært ved at få lukket stangen ud simpelthen. Og det er jo, at min triceps skal arbejde det ekstra, ikke? Jeg håber, du godt kunne lide det her format her, hvor jeg ligesom prøver at forklare nogle af mine øvelser. Dagens træning i dag var meget ud fra mine svage punkter, kan man sige. Det var meget triceps-fokuseret, og det her med bænkpres imod elastik. Igen for at lukke den der triceps ud, og noget incline med close grip, for igen noget triceps arbejde, og så noget triceps pushdown. Og så havde jeg nogle andre øvelser, jeg ikke lige fik filmet, hvor det er noget biceps og ryg. Det kan være, jeg filmer den anden dag. Ja. Jeg håber, du kunne lide det her. Jeg synes, det er meget sjovt at lave det her video her. Men jeg kan godt lige mærke, at jeg skal lige vende mig til at snakke foran sådan en kamera her. Det er lidt specielt. Ja. Og så håber jeg, at du kunne lide det, selvfølgelig. Det er lidt specielt det her, men jeg synes fandme, det er fedt at prøve at lave sådan nogle videoer her. Og jeg prøver at forklare lidt. Så hvis du har nogle forslag til nogle videoer, eller nogle idéer, eller andet, nogle spørgsmål, så skriv en kommentar, og så husk at subscribe. Fordi jo flere der ser med, jo federe indhold kan jeg lave. Vi ses derude. Boom.